Jeg har brugt meget af mit liv på et hospital. Det er lidt blevet en del af mig, af min identitet. Når jeg ser mig selv, ser jeg bare en skygge. En tom skal med intet indeni. Men musikken får mig til at huske. At holde fast i mig selv, selvom alt i mit liv virker mørkt. Klaveret tager mig tilbage til hvem jeg virkelig er. Den ro jeg får ved at spille er noget jeg elsker. Og for at komme ud af skyggeverdenen skal jeg bruge min passion.